Optagelse 2. Små børn på vejen. Okay. Nu går jeg lige over og interviewer de her mennesker her. Gustav Yde, hvad er det du spiller? Jeg har spillet her. Er det ikke lidt feminin? Det er mega fedt. Min bukse kravler. Hey, stop med at filme. Ja. Og så kommer det her igen. Hvad er det? Hvad det er? Luschen. Hey, Christoffer. Lige ved. Det ser vi på. Christoffer. Hallo. Ja. Vil du ikke være en YouTuber? Jeg er en YouTuber. Ja, se. Sig stille. Er du en YouTuber? Ja. Ej, det er jeg faktisk. Hvad hedder din video så? Den er blevet slettet. Min kanal. Og jeg kan bevise det. Du kan gå ind og se på YouTube. Kameraet er her, mand. Altså, link. Kameraet er her. Ja, jeg ved Kameraet er kig i kameraet i stedet for. Nej. Jeg vil nok hellere tage videre. Der var folk ikke med telefon. Ja. Ja.